Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi vagt med Drake. Vi vil spille lidt i B og tage stor post og tjekke betaler. Og hvem ved, måske bliver vi jumpet da. Ja, så vi vil lige tage... så vi vil lige tage stor post. Ej, hvad? Okay. Der er 23 sekunder. Det skal klippes, det skal klippes. Kom. Det skal klippes. Kom, det er efter ham. Ja, der er Han timer. Det er lige meget. Han er content. Kom nu. Altså, der er gået 23 sekunder på den der. Vil du have ham, du ikke? Ikke ved med. Husk lige det, der skal ind til en video, ikke? Så det vi kan tage stor posten, du ikke? Kom så. Nå, men så tager jeg lige stor post her, og ja, vi må håbe, vi får sådan et. Det er meget værd, ikke du ikke? Prøv at tænke på, hvor meget content det må være, hvis vi får det her. Ja. Så lige for at det kan komme med i stokkommentar, sådan noget, den kommer. Ej, jeg fik ikke noget her. Vi blev skadet. Så, ja, det går ordentligt content der. Ja. Ej, han bruger virkelig velo. Han bruger virkelig velo, men altså. Ja, det er content, han dør. Ej, jeg er cobweb, du har aldrig selv. Så lige se live streamer af en vagt. Det er content, jeg fik ham. Det er content. Ej, du mangler sko, Det er sådan ikke sko, det her. Hvorfor har jeg slået en char? Hvorfor kan jeg ikke sige to billet? Men hvad er det? En Romeo Brix Iron Hjelm. Nej, det var ikke det. Eller guldhjelm, eller? Det er ikke så dumt. Jeg klipper lige. Jeg er bare den mest heldige person, han kender. Klip det lige. Ja, jeg tænker du ikke, at jeg skal over hen og spille lidt på letter. Yep. Så gør vi det. Det vil jeg jo gøre lidt nu. Jeg har 4-6 keys. Fandt så vi optager lige. Oh my god. Hvorfor skal gøre sådan der? Hey. Det ved jeg ikke. Det er ham den onde Offi. Ja. Jeg er altså ond. Må jeg hurtigt vinde? Tobias Ries, han sidder altså beta igen. Ja. Jamen, det er virkelig content. Nej, nu skal jeg spille på letter. Vi skal spille på letter, det var lige. Skal vi godt nok. Vær lige klar, ham der Tobias Ries, han kommer hen og prøver quickman. Ja, så spiller den på lidt. Ja, han kommer nu. Jeg spiller på lidt en keys. Eller nej, bro, de prøver quickman, Nej. Det er content. Nej. Det er røv-content der. Skal jeg komme nu? Kom. Jeg ser. Han er død. Jeg dræbte en guy. Det er fucking content. Ej, den anden flygter. Det når vi ikke. Kom bare tilbage. Altså, hvor kan der fandme styre sig? Fandme, vi laver lige en YouTube-video. Altså lige nu. Han havde simpelthen en stik på sig. Ej, en vape light stick simpelthen. Hold da op. Det må man ikke bruge. Det er jo lovligt. Ja. Oj. Okay, vi er sådan... Virkelig ikke. Vi er sådan 2v3 nu, så... Den ene mand i verden. Jamen, det var meget behageligt, at vi er de to eneste vagter på nu. Hvem ved, om vi bliver jumpet eller sådan noget? Det tror jeg sgu ikke lige, du skal regne med. Jo. Vi bliver jumpet! Nej. Kom, vi starter lige med de her betaler her. Det er insane, det her. Kom nu, du ikke. Altså, du må stå godt. Ui. Okay, sådan, vi starter med grå og så gul. Og så nogle andre. Okay. Vi skal lige ned i bunden og tjekke. Jeg kan altså ikke se nogen, du ikke. Kan du se nogen? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jamen, så må jeg lige gå tilbage. Det er ikke lige sådan, hvad vi ellers skal lave i den her video her. Du skal ikke noget hen. Nej, du skal ikke. Nej. Jeg bliver altså gået ud foran. Jeg har fundet ud af. Okay, så tæller vi den om selv nu.
Oj, Stod. nice. Jeg fik en vagtgej. Nice. Eller noget. Ej. Jeg kom til lige til at løbe ud. Du skal altså lige med. Ja. Jeg skal lige have buff. Ja. Hvad vil I gøre for content, altså? Jeg har kun 2 minutter til op til hver. Hvorfor har du sådan tid på det? Jeg ved ikke sådan... Middel, det var sådan lidt dårligt. Skriv jumpers. Jeg kan ikke stave til jumpers. Nej. Hey, du må ikke løbe ind i weekend alene. Det gør jeg så heller ikke. Og vi tager lige et nyt ting. Mig og Drake, vi sådan... Vi løbet... Eller vi ikke løbet sådan... Vi er gået op i A. Sådan, og der sker ikke sådan noget i B. Vi har taget store poster. Sådan seje ting. Og spiller poletter. Affejtet hackers for den til skyld, så... Vi håber måske lidt op, skal lidt mere op i A. Men Det er sådan et blomsterbed der. Giver ikke meget mening. Men jeg tror ikke, det er sådan så spændende at vi er i. Hvor der sådan fandt sig en banner, og jeg ved sådan aktivt spiller lidt nu. Så. Ja, det går helt galt. Ja. Og muter mig og sådan noget. Ja. Hvordan fandt sig en extra content? Nej. Lidt en partypooper. Ja. Hvad fanden sker der til han? Nej, godt, det løb så meget. Det er fordi, du ikke er sådan... Min mor kalder, at jeg snart skal i seng, så jeg ikke lige... Det kan godt være, at vi lige skal sådan en rund videodag, så... Jamen sådan... Vi skal jo lige jumpes først. Jamen... Skriv jumpers VG. Vi skal lige skynde os at blive jumpet. Nå, men sådan prøv at tænke på, hvor content der er lavet. Magter VG. Men... Ja... Det er død her om natten. Jeg har ikke sådan et godt natteliv, vel du ikke? Nej. Men Men det er fordi, de godt ved, at vi patruljerer om natten jo. Så sådan, de er bange. nu har jeg lige noget fået balje se. Så har vi altså en C-blok. Det er vi. Der er lige en ny, der går ind. Okay. Jeg tror ham der, han har vagt her. Oj, der er en nede i hullet. Så har vi lige noget at se med. Så ned og se, om han er ret her. Ej, han har fuld vagt her! Nej. Er vi ondt? Ej, op! Ej, der går fuldstændig vagt. Der er også en over os, der er fuld vagt her. Ej, han finder på tasken. Fuld content der, det er fuld content. Det er intens, det her. Jeg har 5 HP. Tag ham der. Det er content. Tag ham der. Jeg skal væk, bro. Jeg skal væk. Jeg døde. Det var ikke så content der. Mig og Dirk, vi var sådan tak af for, at I har set med i den her video, hvor vi har set nogle jumps og tjekket portaler og taget store poster. Jeg håber, I kunne lide videoen, så jeg håber, jeg håber, at I smider et like og subscribe, så vi kan ramme 100 abonnenter, før ham der Mads Måfanger. Ikke Drake? Jo, 100. Ja. Ja, det var så det mig og Drake, vi havde for jer i dag. Jeg håber, jeg har vel sagt. Ja. Vi ses i næste video.